Første gang jeg var i Japan, der var det i Miyoko. Vi havde læst om det i en bog. Det var et sted med masser af sne og nogle ret gode regler for, hvordan det er med off-piste skiløb. Nogle steder i Japan, der må man slet ikke løbe uden for pisterne, men i Miyoko-områderne, der ser de stort på det. Og selvom der er nogle regler, så er det ikke sådan, at man får taget sit liftkort, hvis man skulle komme til at overtræde dem. Så vi havde en fantastisk tur den første gang. Der kom på 4 dage, kom der 6 meter sne, og det betød faktisk, at vi blev evakueret og gik glip af noget af det skiløb, vi var kommet for. Så det havde hele tiden sådan stået i stjernerne, at en dag så skulle jeg tilbage, og så skulle jeg tage revanche for de dage, vi mistede der. For 3 år siden, der vendte vi tilbage med Martin Schøber og Claus Elmer for at lave lidt film. Vi havde rigtig, rigtig gode forhold, og vi var på nogle fede eventyr oppe på bjerget. En af de ting, man ikke må gå glip af, når man er i Miyoko, det er Sekiyonsen. Sekiyonsen ligger kun, jeg tror det er omkring 1 kilometer fra Akakura, hvor man med fordel kan have base. Og selvom der kun er den her kilometer i luftlinje, så kommer der væsentligt mere sne. De har simpelthen mikroklima derinde, og det ligger lige lidt tættere på kysten, men det er ligesom om, at alt rammer der og falder ned i den her store bowl. Byen ligger kun i 800 meters højde, men de får 20 plus meter om året. Det er helt, helt vildt, og man skal have været der og opleve det, før man tror på det. Det er med garanti det sted i verden, hvor der er flest puder, der er på de tre store vintermåneder.